Det er bedst, at dreje. Vi kører sammen. Nej, okay. Ja, den er ret god til at svinge. Det er sådan virkelig, at de der kan man se, så kører det igennem og bliver spulet i alle de små stykker, så kører det ned her og bliver forbrændt. Det er så et stort overblik over hele vores fabrik. Skrivebord med tre computere, hvis jeg så er tegnet.